Programmet præsenteres i samarbejde med Kia, FTZ, Yokohama og Fleggaard. Velkommen her til Padborg Park, hvor vi i dag kan præsentere en helt ny topklasse i dansk motorsport. Danish Superturisme. Det er super fede, brutale racere, og klassen køres af nogle af Danmarks allerbedste kørere og motorsportsteams. Og vi følger i programmet her den allerførste testdag, hvor 12 ud af de foreløbige 18 teams sætter bilerne på banen. Det er jo vores bud på den nye kongeklasse i Danmark. Alle de bedste kører, eller i hvert fald de fleste af de bedste kører i Danmark, er samlet i den her klasse her. Og vi introducerer den her klasse her med håbet om, at vi kan give lidt mere publikumsvenligt motorsport. Jeg var egentlig med lige fra starten. Jeg synes, det er nogle rigtig fede biler, og de tiltaler mig rigtig meget. Selve afviklingsformen tiltaler mig endnu mere. Vi forsøger at lave showet en lille smule om. Vi skal have nogle pitstops i år, vi skal have et natrace, og så vil det bare generelt give noget mere tæt race. Det er vi i hvert fald overbevist om. Blandt kørerne, der finder vi en vaskeægte mester, en af dansk motorsport, Grand Oldman. Jeg vil nok sige, at Tom Petersen han har ramt lidt plat med den der og interesseret det i Danmark. Vi har jo problemer hjemme i Danmark. Vi er alle sammen meget motorsport begejstret, men de baner, vi har hjemme i Danmark, de er meget små. Jeg siger altid, at det er det samme, som man forstår et go-kartbane, hvis man sammenligner med en i sydpå, ikke? Og derfor måske at køre de sædvanlige biler, hvor man næsten ikke kan overhale, uden at man skubber til hinanden. Så har Tom gjort det lige om, han siger, men så kører vi nogle mindre biler, så har vi plads. Ja, det bliver helt vildt fedt. Jeg synes, det er nogle super fede biler, som kan give en masse show til publikum. De er sjove at køre i, og jeg er sikker på, at vi får noget rigtig godt race. Kan jo se, altså interessen fra forskellige teams, og kører jo enormt stor, ikke også? Så jeg tror, det bliver en rigtig highlight i dansk motorsport, det her. Altså med sikkerhed god underholdning, det tror jeg. At vi kan få vores sponsorer med ud og give dem en oplevelse i bilerne i warm-up, mens de andre er på banen, og de sidder ved siden af deres yndlingsracer kører, ikke også? Så du vil se tætte kamp, masser af ild, masser af brag og buller, og så nogle pitstops, som vi ingen af os har prøvet før os. Fedt, at det er nogle gode, hurtige biler, som er ens, så at det stadigvæk er op til køreren. Vi kører night race, hvor hele Padborg Park bliver belyst op, starter kl. 15 lørdag, slutter kl. 22, musik og halløj, ikke også? Så det er sådan noget, det tiltaler mig rigtig meget. Det gør det virkelig. Det var netop muligheden for at skabe et motorsportskoncept, der både var til at betale og som samtidig garanterer publikumsvenligt race med masser af action, fart og turbobrøl, som tiltalte ophavsmændene bag klassen, Tom Petersen og Kim Rødkjær. Vi tog initiativet, fordi vi følte, at der var plads og behov for et nyt motorsportskoncept, som kunne bringe motorsport op på et højere niveau og tiltrække publikum, som det har været tidligere, og forhåbentlig jo måske også endnu bedre. Da vi fik øje på den her klasse, der så vi et racerbilskoncept, som favnede det hele til et overskueligt budget. Det er ens biler, og der er prisen også ens, men du kan iklæde den forskellige karosserier, som leder tankerne hen på de forskellige bilmærker. Det er også endnu sjovere for publikum, og hvis der er en BMW-entusiast, så holder han selvfølgelig med en af kørerne, der kører i en BMW. Og det er kun fedt at få fans på den måde også, så de får noget at støtte op om. For mærkerne er det her attraktivt, fordi at de ikke går ind i en stor økonomisk risiko ved at skal udvikle en racerbil. De kan nøjes med at få et karosseri på i deres design, men de er sikre på, at de ikke skal kaste sig ud i dyre investeringer for at få bilen til at følge med, for de er identiske. Den underholdning, vi kan byde tilskuerne og fanserne og sådan noget, der tror jeg, den bliver rigtig god. Fordi det er muligt med de biler og den størrelse, de har, at lave nogle ting, som man normalt ikke kan lave på danske baner. Der er en masse ting, man kan spille på at vinde præmier og alt sådan noget. Men også, at der er tv-skærm rundt til hele banen, så man kan følge med hele vejen rundt og ikke kun lige se det hjørne, man nu står i og kigger. Og så er der pitstop, som er noget nyt, som bliver super spændende. Det kan jo vende om på alt. Ham der fører, han kan komme ud som sidst lige pludselig, hvis der sker et eller andet inde i pitten. Det er jo praktisk ikke en nødvendighed, for dækkene bliver ikke slidt på 20 minutter, som vi kører. Men det er for at lave det show, der er ved juleskifte. Og bilerne er udstyret med airjacks, som er
er lufttryks dundkraftet, som sidder i bilen. Så det er det, der giver alt det her punch, når bilerne de bliver løftet op, og der er vild panik. Her kan der jo vindes racerløb, ikke kun bag rattet, men lige pludselig så bliver mekanikeren jo også en del af showet. Det er jo også, sådan er det også med NASCAR. Så kan man forvente sig et show, hvor der er god lyd på bilerne. Der bliver tæt kørsel. Det er nogle hurtige biler, der kan bremse sent. Der bliver kørt tæt. Der er de rigtige navne, der er de rigtige bilmærker. Oven i det har vi lagt stor vægt på at skabe en underholdende cirkus, altså racer-cirkusfest. Hovednavnet, kan man sige, det er Superturisme, men den er pakket inde sammen med nogle partnerklasser. Der er Legend Car, som er enormt underholdende. Vi har Road Racing, som er enormt hurtigt, og så har vi noget helt nyt, Motard. Det er også kendt som Supermotard. Det er et amerikansk koncept. Det er en blanding af kørsel på asfalt og på jord. Det er på motocrossmaskiner, som har sådan en hybrid, så den kan køre i begge verdener. Der er hop og en masse fede actionindslag, håber vi i hvert fald. Det økonomiske fundament, det er for virksomheder til at bringe deres kunder med og pleje dem, og dertil har vi skabt det her Race Club VIP Village-koncept, som kort træk går ud på, at de gæster, der er så heldige at blive inviteret, de kommer ind i den her racingby, og her er alt betalt. Her kan de hygge sig, her kan de hænge ud med deres kunder, de kan gå op på deres egen tribune, som er overdækket. Det er her, vi hiver kørerne ind til interview, så vi har en klar strategi og holdning til, at det er for publikum, og det er kørerne også bevidste om. Programmet præsenteres i samarbejde med Wirtswunder, Gastro.cz, Carhartt og GP Tours. Programmet præsenteres i samarbejde med Wirtswunder, FTZ, Flækgaard og GP Tours. Hvad glæder du dig allermest til ved at tage hul på den her sæson? Ja, ven. Nej, det bliver svært. Det bliver rigtig svært, men det er en udfordring hver gang, og selvom man ikke er ny mere, så er det altid sådan, når man kommer på en bane, og som sportsmand, så begynder man igen det der, at jeg skal fandme vise dem, ikke? Det er normalt, ikke? Og så kommer den, som man siger, den ærgejst, den vilje til, at jeg vælger op foran, ikke? Og om man vil eller ikke vil, det ender altid med det samme, ikke? Og at man er helt rød i hovedet bagefter, for at give det maksimum. Jamen, som det ser ud lige nu, så er det jo den gamle Kurt Tim, der kører stærkt. Så er der selvfølgelig også Nykjær og Mikkel Mack, og Aarhusen skal sikkert også for far. Jeg har ikke lige set, hvordan han har kørt i dag, men de er jo alle sammen nogen, der har god erfaring. Jeg glæder mig rigtig meget til at køre mod mange af kørerne, stort set alle sammen. Og jeg tror, der kommer rigtig god konkurrence, også fordi at bilerne de er så ens, som de er, så det er op til køreren selv. Biler, vi har kørt i tidligere, har været bilfabrikanterne op mod hinanden. Og det har gjort, at det har været rigtig, rigtig dyrt, fordi udviklingen aldrig har stået stille. Man kan sige, at med de biler her, der er det de samme biler, vi alle sammen kører i, men med en anden karosse på. Det giver selvfølgelig, teamet en større opgave, fordi det er faktisk dem, der bestemmer, hvor stærkt vi kører på banen, og selvfølgelig også mig. Der skal ikke skrues særlig meget på bilen, det må køreren lave om på. Og det synes jeg er rigtig fedt, at det er køreren, der skal lave forskellen. I forhold til Legend Car, som jeg har kørt i en del år, så er forskellen jo, at den har flere hestekræfter, den er bredere og større, den har bedre bremser og bedre affjedring. Det er sådan set alt, der er opgraderet på den. I forhold til den Porsche, jeg kørte i, så er den meget lige med i kraft og størrelsesmæssigt.
Der er lidt bedre bremser på den her, synes jeg. Og så affjedringen den er 10 gange bedre end på Corsen. Ja, den er jo meget hård, fordi den måde, den er opbygget på. For det første er den meget let, det vil sige, det er ikke meget vægt, det trykker på den, og så det fjerde afstemning og sådan noget er meget brutal, vil jeg sige. Det er ikke meget arbejdsområde for selve bilen. Så det vil sige, at hver gang du træffer en curb, så lidt for hårdt og sådan noget, så får du en rigtig en tilbage. Og derfor så sætter man og hopper og springer lidt ind i den bil hele tiden. Men det er jo det samme for alle, ikke? Så jeg har kørt så meget forskelligt. Jeg vil sige, kørestilen er ikke så forfærdelig uens, men der er nogle ting her med setup og så videre, vi skal i gang med at lære nu. Bilen er meget go-kart-agtig. Der er store dæk på, store bremser på til en relativt lav vægt. Så det er nogle biler, der kommer til at køre rigtig stærkt. Og ellers må jeg sige, det som er imponerende ved det, det er, at det er mulighed for at justere på forskellige ting, og det virker. Det er mange biler, kan du justere på, og der kan du ikke mærke noget. Her kan du mærke alt, hvad du gør på noget. Det gør jo, at man kan, som vi siger, hvis du har et problem, kan du skrue dig ud af det. Ikke? Du kan finde med nogle gode skruer en løsning på dit problem. Ikke? Så det er meget interessant. Der er meget få ting, du egentlig kan, så den ender hurtigt i en fejl 40, hvis tiderne ikke er, som de skal være. Hvordan har det så været for dig at komme ud og køre test her i bilen i dag? Hårdt. Jeg er ikke ny mere jo, så jeg kan nok mærke det. Ikke? Og nu har jeg ikke været på Piper Park de sidste 5 år, og sidst jeg sad i en racerbil var i oktober sidste år, men det er nu lige meget. Man skal have godt fat i det, men det er sjovt. Det var meget anderledes, end hvad jeg er vant til, men stadig super sjovt. Og jeg ser frem til en masse flere kilometer og omgang i bilen, så jeg kan vende mig noget mere til den. Jeg har ikke testet før i den anden noget pjatværk, så det var vigtigt for mig at få nogle kilometer i kroppen, og det har vi virkelig fået her i formiddags. Fået en rigtig god rytme ind, og tiderne ser okay ud. Jeg synes, det er gået fint. Vi har ikke haft nogen problemer. Vi skulle lige køre motoren til, og den skulle lige stille og roligt varmes igennem. Og jeg synes, det er gået super fedt. Vi har fået masser af omgange, og det er gået rigtig godt. Ja, de er lidt anderledes end dem, jeg i hvert fald har været vant til at køre i. Godt nok minder den stadigvæk om en BMW, men den er bygget væsentligt anderledes op. Det er en meget, meget let bil, men med masser af vejgreb, som gør, at de her biler på Padborg Park er ideelle. De er forholdsvis billige at holde kørende, så må ikke også der ryger en kofanger eller to. Som kører, hvad er det så for nogle særlige krav, den her klasse den stiller til dig? Det er det sædvanlige. Altså, du skal være totalt fokuseret, du skal være koncentreret, du skal være fedt. Du kan ikke sætte i sådan en bil, så køre løbsdistance, hvis ikke du er fedt, fordi så går du død til sidst. Ikke? Og den er jo, som jeg antyder, den er meget nervøs, og det vil sige, hvis du ikke er up to date med det hele, og du med det samme kan reagere på et eller andet, ikke kører som det skal, så har du mistet den, så står du altså ude i gruset. Ikke? Så det er mange af sådan nogle ting, der, og man skal være utrolig vågen. Det er sådan lidt som at køre go-kart. Ja, det stiller jo de krav, at vi skal arbejde meget med materielt. Vi skal kæmpe hårdt for at få de sidste 10 ud af det, men det er det jo med alle biler. Det bliver marginalerne, der bliver afgørende. Der er selvfølgelig noget mere at arbejde med. Der er jo en masse ting, man skal tænke over. Den kan justere en masse forskellige ting på bilen. Og plus bremsebalance, som også kan justeres inden for bilen, så det kræver lidt mere fra kørerne og lidt bedre feedback til mekanikerne. Og selvfølgelig så bilen har flere kræfter, og der er mere greb i, så det kræver jo også selvfølgelig en bedre fysik end at køre i billettingkar, sådan noget der, hvor der ikke er så mange kræfter i. Hvad glæder du dig allermest til ved den her kommende sæson? Jamen, det er selvfølgelig at komme ud og se, hvor vi er i feltet imod de andre, og komme til at kæmpe om de sidste 10. del. Vi har jo helt klart en målsætning om, i hvert fald fra JM Racing side af, at vi skal tage teammesterskabet. Det er det første mål. Personligt, der mener jeg helt klart, at vi skal køre i top 3. Og når jeg siger vi, så er det mig og så hele det her crew her bagved mig, fordi vi kan ikke løfte en opgave alene. Altså, man vil altid gerne vinde, men der er selvfølgelig også nogle rigtig gode kører med i den her klasse her, så man skal også have nogle realistiske mål og forventninger. Så jeg har et mål om top 5 sådan i løbet af weekenden, og så skal det være top 5, når sæsonen er slut. Så er jeg godt tilfreds her det første år. Vi skal lære bilen at kende, vi skal have nogle data, så vi har noget, vi kan gå hjem og arbejde videre på. Vi har en test senere på foråret her også, inden vi skal køre det første løb. Og der er det handler om nu, det er at samle så meget data, så vi kan komme hjem, arbejde med det, bearbejde det og få udviklet videre på bilen. Først mødte teamet her i dag, så vi skal lige se en anden og lige snakke sammen her efter i dag. I dag er bare en testdag, hvor vi skal finde ud af, hvordan bilen kører og hvordan jeg skal køre bilen. Og derefter så lægger vi taktikker og så videre.
Jamen, det er sjovt, for nu begynder det at blive lidt halvteknisk, men altså, man oplever pludselig, hvad skal man sige, den naturbilen har, måden den styrer på, måden den drejer på, og jeg vil sige, jeg er meget, meget positivt overrasket i forhold til, hvor nemt den er at have med at gøre. Det havde jeg faktisk ikke forventet. Hvad tænker du sådan om det øvrige felt, du er oppe imod? Der er jo flere helt unge kører, som kunne være nærmest dine børnebørn. Hvordan er der skal køre mod sådan nogle unge lømler? Ja, du siger det rigtigt. Altså, mange af dem, som jeg skal køre mod, de kunne være min søn, ikke også? Og, jeg ser det med fra den sportlige side. Hvis vi kan bygge en god underholdning, og jeg kan være med i den del af det, så er jeg glad. Om jeg bliver 5 år i mesterskabet, eller 8 år i mesterskabet, eller bedre, så har jeg selvfølgelig ikke noget mod det, vel? Men det er ikke sådan, at jeg ikke kan sove om natten, hvis det ikke går så godt. Altså, så jeg tager det, som det kommer, og vi må se, hvor sådan byer, men det bliver spændende. Jeg vil hellere være 4 eller 5 år i det her, end jeg vil vinde Special Saloon igen. Jeg trænger simpelthen til noget konkurrence, og noget beat, og noget adrenalin, ikke også? Og det er jeg sikker på, at jeg får her, fordi det er jo nogle rigtig, rigtig dygtige kører. Vi kører selvfølgelig for at vinde, det er der ingen tvivl om. Men vi kan også godt se, at det er nogle rigtig dygtige chauffører, både unge som rutinerede, der kommer ud og kører her. Og det er en blanding af nogle kører, som kører rigtig stærkt, så det bliver fed, hård konkurrence. Jeg forventer mig i år, at jeg får en rigtig, rigtig stor oplevelse, og at jeg kan give mine sponsorer en endnu større oplevelse, end de plejer. Jamen forhåbentlig så ligger jeg og vinder. Det er målet. Teamets mål, det regner jeg med det samme, men mit mål det er at vinde. Så har vi jo også i 3. heat i hver weekend et hjulskift, hvor vi skal ind og skifte 2 hjul på bilen. Og det kan jo gå hen og blive en joker, i hvert fald heat 3. Fordi så er det lige pludselig mekanikerne, som også skal kunne arbejde sammen under pres og virkelig være klar, ikke? Så det er også rigtig spændende for dem, sådan at de også får noget adrenalin. Du kan sige, at teknisk set er det ikke nødvendigt, fordi vi kører korte løb, så det dækkene bliver ikke slidt. Men så hvis man drager parallelt til NASCAR, så er det derovre, at mekanikerne også en del af eventet. Det er stjernen også. Og nu, når du laver pitstop, så bliver det en del af det heat. Det er kun i det 3. heat, vi gør det. Og det er finaleheatet eller finaleløbet, og det kan nu tabes og vindes i pitten. For hvis den ene mekaniker han er 60 sekunder om at få skiftet hjul, og den anden er 30, så har du en halv omgang. Og det show og den panik og alt det her, som det kan skabe, det håber vi jo, at det kan give noget rigtig fed underholdning og rigtig godt tv. Det har jeg så ikke været med til tidligere, så det bliver rigtig, rigtig spændende, og det kan også blive en afgørende faktor. Og der er jeg sikker på, at teamet de øver det ud til fingerspidserne, så vi ikke kommer til at tabe tid i pitten. Hvis man skal sætte tingene lidt i perspektiv, så har vi i Formel 1 et hold, der består måske af 40 mand for at servicere en bil. Og her der er vi 4-5 stykker, og vi er 2, der må arbejde på bilen, når vi laver pitstops. I Formel 1 der har de 1 hjulmøtrik, de skal skifte. Vi har 5 hjulmøtrikker, så vi har slet ikke de samme remedier og den samme erfaring, som de har. Og alligevel så er det alle mod alle herude. Der vil blive noget med noget fumleri, og møtrikker, der bliver tabt på gulvet, og du ved, ja, det bliver interessant. Jeg kan sige, for race, så er det måske, at det måske bliver afgjort på pitstoppet. Men stadig, så hvis ikke vi har publikummet, kan vi slet ikke køre. Og det vil være super sjovt for publikummet. Og også synes jeg, det er sjovt, at teamet skal levere noget, end bare at stå ved sidelinjen og kigge. En kører, han prøver at finde en rytme. Og så holder man en rytme, og man kører koncentreret, og man har sin brems på, og man tager ind. Og lige pludselig, i det 3. heat, hvor vi skal ind og skifte 2 dækker, så lige pludselig trækker man jo gardinen ned, og så skal det hele, det skal bare, tavlen skal vaskes ren, og så går man ind og får det der klar så hurtigt som muligt. Og så skal man ud og finde den rytme så hurtigt som muligt, mellem 2 kolde dæk. Og
Og det er også en kunst, det går, fordi man kan ikke gå ud og så bare fortsætte med at give samme gas. Det tager 1, 2, 3 runder, før man er oppe og har det greb, som man har før man kører i boksen. Så det bliver sådan lidt hejkende, og man sikkert nogen af os, det en gang imellem overdriver og ryger lidt ved siden af banen efter pitstoppet i 3 hit. Det var jo en prøve, og da vi så kom ind her, så havde vi lige nogle ting, vi var nødt til at justere på. Så det tog lidt længere tid end lige umiddelbart planlagt. Det var ikke så godt. Jeg vil sige, at min mand, som stopper mig med et skilt, han nåede både at stoppe mig, løb ned og stoppe min teamkammerat, sætte ham i gang igen og kom tilbage til mig, inden vi var i gang igen. Jeg ved ikke, om de havde misforstået det og skiftet dækkene på fældene, eller hvad de gjorde, men det tog lidt tid. Jeg har erfaret, at jeg skal bremse på en helt anden måde, end hvad jeg er vant til. Jeg skal gå på gassen helt anderledes. Så det er stort set lige præcis omvendt, end hvad jeg er vant til. Jeg har fået lavet en masse justeringer på bilen, så vi føler, at vi er i hvert fald på rette veje. Mangler stadig lidt tid og noget lidt balance, der skal findes i bilen. Men ellers så har det faktisk gået over alle forventninger i dag. Jeg glæder mig til at prøve at arbejde lidt mere med bilen. Prøve at arbejde med teamet, hvordan de arbejder på bilen. Og så bare den gode atmosfære, der er her i dag med alle de forskellige teams. Alle er glade. Det er en ny serie, det er en ny start på livet, kan man sige. Det er super godt. Der er ikke nogen, der ser dumt på hinanden endnu og alt det der. Så jeg nyder tiden lige nu. Vi har været i gang i over et år nu, så det er sådan lidt et klimaks at stå i dag og se, at de faktisk er her og opdage, hvor mange biler det er, man har hentet hjem. Producenten i Frankrig gav udtryk fra starten, at der var ikke noget problem. Men han havde ikke regnet med, at vi kom og lagde en ordre på 15 biler med det samme. Så lige pludselig så blev det så en udfordring for ham alligevel. Men vi står i dag, vi har 14 biler. Vi har et par stykker mere, som står og venter på deres. Og de kører alle sammen, hvilket er sjældent syn for racerbiler, at de alle sammen er på banen. Altså, så alt i alt er det hertil, kan vi kun være tilfredse. Lige i dag, det er sådan et klimaks, ikke? Og man er sådan ekstremt lettet og meget, meget, meget glad. Og der er kun glade mennesker, så der er ikke, man kunne også risikere, at de gik rundt og var smadret sure og så videre, fordi der er selvfølgelig, så er der problemer med at få reservedel hjem, og der er masser af udfordringer, der er masser af bump på vejen, men alle er ekstremt positive, og alle er tændt op over, at de er en del af noget nyt, og det tror jeg kendetegner. Dem, vi har fået med på vognen her, det er first movers, ikke? Det er virkelig de nære venner, og det samme gælder de sponsorer, der har kommet og sagt, at vi tror sgu, I får det her til at ske, vi er med. Ikke? Og det er dem, man virkelig holder tæt ind til kroppen. De får alt, hvad man har at give af service. Ikke? Drømmescenariet, det er, at det er Race Club, at det er fyldt, at vi er på den anden side af 5.000 tilskuere ved alle løb, og kan fylde det ved de 6 danske løb. Altså, fordi det er det, der vil generere mere, det vil tiltrække flere kørere. Det ultimative scenarie, det er vel 25 biler, så er det virkelig top, ikke? Så kan vi have en 20 stykker til slut på sæsonen, så kan vi ikke bede om mere. Det bliver helt sikkert Danmarks største og sjoveste klasse. Vi er nogle gutter, der kører den her klasse her, som har kørt i rigtig mange år, og som ved, at vi kan give noget godt race til publikum. Og jeg er overbevist om, at med det her værktøj, vi har fået her, så bliver det mere spændende end nogensinde før. Så jeg er overbevist om, at inden for et år eller 2, så er det her Danmarks nye kongeklasse. I hvert fald, ja, så kan du følge Danish Superturisme her på kanalen. Og vi dækker selvfølgelig hele serien lige fra allerførste løb den 19. april på Padborg Park. Og lige til den store finale den 10. og 11. oktober. Så se med, når nogle af Danmarks bedste racerkører og biler garanterer underholdning i topklasse. Programmet præsenteres i samarbejde med Kia, Gastro.cz, Yokohama og Carhartt.